For enden af Dronninggårds Allé i Holte ligger jagtklubben Furesøen. En sand perle i naturskønne omgivelser. Sejlklubben har en stærk ungdomsafdeling med mange aktiviteter. Det er fedt at sejle. Ja. Alt for godt sejl. Der er godt team spirit. I jagtklubben Furesøen har du mulighed for at starte i en tidlig alder med sjov på vandet og sejlads. Senere er der gode udviklingsmuligheder i andre bådtyper og som træner. YF er jo ungdomsvenlig sejlklub, og det skaber en rigtig, rigtig god ramme omkring sejlklubbens ungdomsarbejde, og det gør YF helt unikt ved at skabe et miljø både for helt små og helt op til talent og elite. Klubbens ånd og aktiviteter bæres af et stærkt lederteam, de mange frivillige forældre og unge, der ser værdien i sejlsport. En god klub og et godt fællesskab kommer ikke af sig selv. Forældrenes frivillige arbejde i dagligdagen og til stævner, som afholdes ude som hjemme i klubben, er af stor betydning. Det er menneskene, der er i klubben, der skaber dens DNA. En af de ting, vi gør for at styrke fællesskabet, er de fælles måltider på træningsaftenerne. Det er unikt, og det virker. Vi skiftes til at lave mad og være sikkerhedsvagt. Vi vægter sikkerhed, faglighed og fællesskab højt. Det vil sige, at vi altid sætter sikkerheden først, at vi træner seriøst og for dem, der vil, ambitiøst. Fælles for alle er, at vi skal have det sjovt og værner om fællesskabet og måden at være sammen på. Godt gået, David! Sejlsport, det handler meget om glæde og fællesskab og ansvar. Glæde og fællesskab, det er noget, de fleste børn oplever, når de er sammen om en fælles ting og færdes på havnen. Og ansvar, det er jo det at sejle og tage ansvar for sig selv og sin marker, og måske andre, som har lidt problemer på vandet, når man sejler. Jeg synes, at jagtklubben Furesøen er en af de klubber i Danmark, som giver den mulighed og løfter den opgave rigtig flot med deres børn. I jagtklubben Furesøen Ungdom gør vi os umage for at skabe nogle gode oplevelser for alle sejlere, uanset alder. Og lykkes vi med det, får sejlerne en livslang sport og en livslang glæde.